Restaurantbranchen har det egentlig meget godt. Hvis vi ser på omsætningen, så ligger den væsentligt over, hvad den gjorde før corona. I rundetal, så kan man sige, at sådan lige omkring 30% ligger omsætningen faktisk over 2019-niveau. Når du laver et convenience-produkt, og du er placeret på et gadehjørne, så er det ekstremt svært at skabe mere forretning, uden om den naturlige radius, din forretning nu har. Så vi bliver nødt til at ekspandere for at udvide markedet. Så vi har nogle systemer, der hjælper os med at regne på vores råvareomkostninger, vores lønsystemer, vores daglige forbrug. Og så bruger vi det også til markedsføring. Det, der driver udviklingen nu, det er selvfølgelig grundlæggende, at danskerne har penge til at forbruge. Vi har mange i beskæftigelse i samfundet, og når de har job, så har de også penge, de kan bruge på at gå på restaurant. Måden, vi sikrer kvalitet på i Jacker og Otto på tværs af de forskellige afdelinger, det er jo rigtig meget det her med at lade personalet bære et ansvar. Jeg ansætter aldrig en ny til at lede en ny restaurant. Jeg ansætter altid nedefra, sådan så en souschef fra en anden restaurant højst sandsynligt er den, der overtager ansvaret for at åbne en ny. Vi bruger det til at tælle vores gæster baglæns, fordi vi bruger digitalisering til at optimere på de tomme sæder. Så vi ser det meget, som man ser det i flybranchen, med at man egentlig prøver på at optimere per afgang. Dem har vi per restaurant 4 om dagen, og det er dem, vi tæller ned til hver dag, og bruger en algoritme, der har indregnet en prisstruktur i det her, som vi prøver på at gøre klogere og klogere og klogere. De næste 5 år for os, det er en færdigudrulling af Otto-konceptet i København. Det er etablering af et eller flere nye brands i København. Og så er det videreudvikling i Oslo, som er vores næste projekt. Allerstørste udfordring, det er prisudviklingen. Vi har haft nogle store stigninger i råvarepriserne, og det er den største udfordring for restauranterne. Vi er en servicestation, vi er et serviceorgan i bybilledet, og vi skal være til stede der, hvor folk bor og lever. Så derfor bliver vi nødt til at lægge til. Tusind tak for det.